På faldrebet. Det er der. Der er en breaking news. Det er ikke slut med Peter Ingemann alligevel på DR. Hvad skulle vi gøre uden Gyret? Der er 6 afsnit mere af Hammerslag på vej til jer. Vigtigt. For os. Ja, det er lyd ham, mens han er der. Han er væk lige pludselig. Godt at hive. Hvad laver hun? Hvad fuck laver hun? Hun er ikke over hele omkring en helle, mand. Sygt, mand. Hun er kold, hun er. Kan du overhælde hun? Hvad lille er lige om lidt? Ja, sikkert.